Okay, så guys, jeg er på min klub lige nu, og fucking det regner. Så vi sidder inde i sådan en fucking bålhytte her. Det er så fucking hyggeligt med en mulig cykel og sådan, det skal også væk og sådan noget. Så fucking flytte. Nå, men det kan vi ikke. Så nu sidder jeg herinde og venter. Og så der er nogle ledninger derovre. De kan ikke tåle vand. Så nu sidder vi her, og min ven Bastian lige går over. For at tjekke de ledninger og sådan noget. Så. Super. Nu får I lov til at se mig nu. Så nu. Så vi går til. Jeg har frihedsbrød. Men ja, jeg har en. Så nu så er vi godt på vej til at få det her lortestop. Så ja, præcis. Okay, så Bastian og hans ansigt må ikke komme med, men hans hånd og sådan noget må godt komme med. Så vi er i gang med at fylde den her kop op med vand. Jeg aner ikke, hvorfor der er kaffe. Der er rester af kaffe i, så det er godt. Hej. Så Bastian er sgu lidt dum og fucking skyder sin fucking bold, og så fucking rammer sin fucking sko, og så fucking hans sko fucking falder ned, altså. Fucking sko ryger af. Drypper sgu også lidt herovre. Utæt hus. Du drypper dernede. Tag det. Se, hvor meget vand vi fik. Ew.